jeg har været på et par konferencer og så videre i USA og i Tyskland og sådan, og folk er virkelig, man forventer ikke, at man laver så simpel fysik og kan komme med sådan nogle her betragtninger. Man skulle tro, man skal gøre det meget mere kompliceret og ligesom tilføje lag på lag på modellen. Men det her er den mest basale betragtning, og det passer bare dataen en til en. Så det er jo meget dejligt. Det her er Albert Sneppen, og ham har du måske set i medierne på det seneste. Han har nemlig løst ikke bare én, men flere af universets gåder, og er uden at overdrive et af Danmarks største talenter inden for astrofysik. Så udsender de det, vi kalder en gravitationel bølge, en bølge i selve rum og tid. Senest har Albert fundet ud af, hvordan eksplosionen fra to neutronstjerner så ud for 140 millioner år siden. Så for 140 millioner år siden, så var der to stjerner, to neutronstjerner, der var i kredsløb om hinanden. Og som tiden gik, så kom de tættere og tættere på hinanden og drejede hurtigere og hurtigere om hinanden. I de sidste øjeblikke, før de kolliderede, så drejede de et par hundrede gange rundt om hinanden i sekundet. Bevæger sig med en brøkdel af lysets hastighed, og så slammer de ind i hinanden. Og det var så i 2017, vi fik den her data. Lyset, de gravitationelle bølger, alle de her informationer om, hvad det var, der skete, da de to stjerner stødte ind i hinanden. Og det, jeg så har prøvet at gjort over det sidste års tid, det er at finde ud af, hvordan har den eksplosion egentlig set ud. Fordi det fortæller os rigtig meget om fysikken, der er gået ind i det her. Okay, I siger bare, at vi ruller? Ja. Skal jeg bare begynde at snakke, så klipper I for mig? Eller ellers kan jeg bare indikere, at jeg skal til at sige noget. Så bare indikere, at du skal til at sige noget. Og så... Albert, kan du ikke starte med lige at fortælle os, hvordan endte du med at forske i det her? Jamen det er fordi, jeg studerer astrofysik på Niels Bohr Institut på The Gus McDonald Center. Og det her datasæt med de her to neutronstjerner, der støtter ind i hinanden. Vi har kun set det én gang i menneskets historie her i 2017. Og det er et datasæt, der er rigtig mange folk, der har kigget på. Og så har alle egentlig arbejdet rundt med dem i de sidste 5 år og prøvet at finde ud af, hvad der er gemt i den her data. Og så den forskningsgruppe, jeg er en del af, vi fandt så ud af, at der er noget helt vildt smukt gemt i den her data. At eksplosionen så utrolig flot ud. Hvordan så den ud? Kuglerund. Albert har altså fundet ud af, at eksplosionen fra to neutronstjerner for 140 millioner år siden var kuglerund. Men for at forstå, hvad den her opdagelse kan bruges til, starter vi lige med at spole lidt tilbage. For hvad er en neutronstjerne? Så en almindelig stjerne, du ved, det er en klump af gas, der tyngdekraften presser den sammen, og inden i dens indre, der fusionerer atomer, hvilket skaber noget energi, som ligesom den stråling holder stjernen oppe. Så tyngdekraften skubber ned, strålingen puffer den op. Og det er sådan, alle stjerner lever. En dag løber du tør for brændstof, en dag vil solen løbe tør for brændstof, og så stopper de med at lyse, så de kollapser ligesom bare under deres tyngdekraft. Og det, der så kommer ud af det, det er stjerneliv. Det er det, vi kalder en neutronstjerne. Det er et helt afsindigt fysisk objekt. Ikke? Altså, det svarer til, at hvis du tog en lille teske af en neutronstjerne, den teske ville veje lige så meget som hele Mount Everest. Det er altså svært at beskrive, hvor ufatteligt tæt og ekstremt et objekt en neutronstjerne er. Og så derefter, hvad der sker, når to neutronstjerner kolliderer med hinanden. Så i 2017... der målte vi lyset fra to af sådan nogle stjerner, der ramlede ind i hinanden. Og undervejs i den her kollision, så er der ligesom fragmenter af tunge grundstoffer, der bliver kastet ud i sådan et fyrværkeri i alle mulige forskellige retninger. Så det er guldet i din ring, det er jodet i dit blod, det er uranet i din atomreaktor. Og det viser sig så, at den her eksplosion har været kuglerund, i modsætning til hvad vi gik og troede. Og når jeg siger kuglerund, så mener jeg vitterlig som en badebold, der bare udvider sig med en brøkdel af lysets hastighed. En perfekt rund kugle, der bare er på vej. Vi har fundet ud af det ved at kigge på lyset, og hvordan det ligesom er delt i de forskellige farver. Det er ligesom, den har en flot farve, minder lidt om solen, ærligt talt. Og ved at kigge på, hvor meget blåt versus rødt, ultraviolet versus infrarød, og hvis vi sætter alt det her billede sammen, så viser det sig, at lyset afslører den meget rundt. Alle delelementerne var der i forvejen. Så alt, hvad vi har gjort, er bare at tage de forskellige ting, folk har betragtet om den her neutronstjernekollision, sætte dem sammen i en ny kontekst og se, at de passer sammen på en måde, der afslører helt nye mønstre. Men det er sådan set det simpleste fysik i verden. Det er bare solens farver og forskydningen af lys på grund af, hvad vi kalder dopplereffekten. Men selvom Albert beskriver sin opdagelse som noget af den mest simple fysik, så kan opdagelsen i sig selv være med til at besvare et af universets største gåder. Nemlig spørgsmålet om, hvor gammelt universet egentlig er. Og så viser det sig, at fordi vi har fundet ud af, at den er kuglerund, så kan vi rent faktisk måle universets alder ud fra de her eksplosioner.
Vi ved ikke, hvor gammelt universet er, fordi vi har to måder at måle det på. Vi kan måle det i det meget, meget tidlige univers. Vi har sådan et babybillede af universet 300.000 år efter Big Bang. Og det fortæller os ligesom en alder. Det siger, at universet skulle være 13,8 milliarder år gammelt. Vi kan også kigge på de lokale galakser, der er omkring os. Kigge på supernovaer, der går af i de galakser, og se, ligesom, hvor hurtigt er det, galakserne er på vej væk fra hinanden. Og hvis man skruer tiden tilbage, så siger det, at galakserne skulle ramme hinanden for 12,8 milliarder år siden. Hvis du har to ældre, forskellige med en milliard år. Det er lidt akavet, og det er fedt, hvis vi kan finde en tredje måde at måle universets alder, om det ligger tæt på en af de to målinger. Og det kan Alberts opdagelse nemlig være med til. For til sommer bliver detektorerne tændt igen, og der vil blive målt flere og flere neutronstjernekollisioner. Og med opdagelsen, at eksplosionerne er kuglerunde, vil man i fremtiden kunne bruge den viden og data til at præcisere målet for, hvor gammelt universet er. Er der andre spørgsmål? Er det, du forsker i, noget, der giver hovedpine en gang imellem, eller er det bare fedt at støde ind i problemer, der skal løses? Mere den sidste her. Det er helt klart, det er tilfredsstillende. Jeg synes mere, det er meditativt at tænke rigtig længe på den der lidt mere rolige måde, man gør, når man forsker, end det er hovedpineskaben. Okay, så det kan faktisk næsten være tilfredsstillende at vide, at nu har jeg et problem, jeg skal løse. Ja, så kan man arbejde meget sendagtigt ned i roen. Ja, okay. Det er ikke helt sådan, jeg havde det, da jeg læste. Ja, sorry.